Velkommen til. Jeg hedder Tone Petersen, og jeg er erhvervsjuridisk konsulent og advokat her på Videnscenter for Landbrug. På det her webinar vil jeg underholde lidt med, hvorfor det er en god idé at lave en kontrakt, en skriftlig aftale, som basis for afsætning af sine varer. Man hører rigtig tit, at det der med at få en advokat til at lave en kontrakt, det er noget frygteligt dyrt noget. Så beslutter man sig måske for, at det ikke er nødvendigt helt alligevel. Så er der andre, der i virkeligheden godt ved, at det er en rigtig god idé, det her med at få lavet en kontrakt, men som måske ikke helt gør sig klart, hvad det lige præcis er, man skal have reguleret i sådan en kontrakt. Hvad er formålet, og hvorfor skal man ikke bare nødvendigvis skrive under på en aftale, som modparten kommer og præsenterer en for. Det er de ting, jeg vil underholde lidt mere i dag. Det vil sige, at temaerne for mit webinar, det er dem, I kan se her. For det første vil jeg fortælle lidt om, hvorfor der overhovedet bør laves en kontrakt. Og der vil jeg tage udgangspunkt i at fortælle lidt om, hvad der gælder, hvis man ikke laver en kontrakt. Det er ikke, og det er heller ikke ment som noget skrækscenarie, men det er ment for at sige, at hvis man starter med at se på, hvad der gælder, hvis man ikke laver en kontrakt, så har man et rigtig godt grundlag for at vurdere, hvilke forhold, der bør reguleres i kontrakten. Skal der stå noget om erstatning, og i givet fald, hvad er det, der skal stå? Det er de her 2 punkter, som jeg primært fokuserer på i dag, og så vil jeg afslutningsvis sige lidt om det kontraktparadigme, eller den standard, som vi her på Videnscentret er ved at lave til værditilvækstere. Men altså helt kort, webinaret har til formål at give jer en baggrund for at vurdere om, eller hvor, I har et behov for kontrakter, og hvad det er for konkrete overvejelser, I bør gøre jer, når I enten skal lave en kontrakt, eller når jeres modpart kommer og præsenterer jer for en kontrakt. Udgangspunktet er i al sin gribende enkelhed, at hvis ikke man aftaler andet, så er det købelovens regler, der finder anvendelse. Man kan aftale, at der skal gælde noget andet, end det, som købeloven foreskriver, og man kan aftale, hvordan man helt præcis skal forstå købeloven. Hvis man laver sådan en aftale på skrift, så taler man om, at man indgår en kontrakt. Så hvad enten man er køber eller man er sælger, så går den her øvelse altså ud på at sætte sig ned og sige, kan jeg leve med det, der står i købeloven? Kan jeg blive enig med sælger om noget andet, eller mere præcist, end det, der står i købeloven? Og er der nogle forhold, der ikke er reguleret i købeloven, som jeg rent faktisk gerne vil have en aftale omkring? Der er en del problemer med bare at forlade sig på købeloven som aftalegrundlag. Og her har I en oversigt over nogle af de problematikker, eller rettere årsagen til dem. Jeg vender tilbage til de her 4 punkter, et for et. Der kommer en slide for hver af de 4 punkter, hvor jeg vil uddybe dem. Men som indledning vil jeg lige sige, at pointen med de her slides og med denne her gennemgang, det er, at hvis aftalen har en vis økonomisk betydning for jer, så bør I lave en kontrakt, hvor I konkret tager stilling til, hvad der skal gælde mellem jer. Jeg har set rigtig mange kontrakter, hvor man kun tager stilling til alle de positive ting. Altså, hvis alt går godt, så er det det og det og det, der gælder. Og så tager man stilling til ydelsen og til pris og til leveringstidspunkt, og at kontrakten for eksempel gælder i en vis periode. Men det I bør gøre på det her tidspunkt, hvor I begge to har en positiv forventning til det fremadrettede samarbejde, og på et tidspunkt, hvor I begge to er imødekommende over for hinanden, det er, at I supplerende bør tage stilling til, hvad nu hvis det ikke helt går som forventet? Hvad så? Hvis man kigger lidt nærmere på købeloven, så vil man se, at købeloven gælder alle handler og alle varer, undtagen fast ejendom. Det vil sige, at den gælder både, når man handler en virksomhed, når man går ned og køber en liter mælk hos købmanden, eller når man køber en bil, og det er hvad enten det er en ny eller en brugt bil. Det gælder masseproducerede varer, standardvarer, og det gælder unika, altså ting, som kun findes i lige præcis det ene eksemplar. Den gælder både, når erhvervsdrivende sælger til en forbruger, så er der tale om det, vi kalder et forbrugerkøb. Den gælder, når almindelige mennesker handler sammen, altså for eksempel hvis en privatperson sætter sine brugte skistøvler til salg inde på Den Blå Avis. Så taler vi om civile køb, og så gælder den, når erhvervsdrivende handler sammen. Så er der tale om det, der hedder handelskøb.
Købelovens regler de afhænger overordnet af, hvem det er, der handler, altså den her linje, og så hvad det er for en genstand, man handler, altså den her linje. Den kombination af typen af køb og genstanden for købet, det er den, der som udgangspunkt bliver udslagsgivende for, hvilken retsstilling man har. Det vil sige, at det er rigtig vanskeligt bare at finde ud af, hvilke regler der gælder for det konkrete køb. Det er vanskeligt at orientere sig i købeloven omkring, hvilke kombinationer der gælder. At købeloven indeholder så mange forskellige typer af køb, det betyder også, at der ikke rigtig er nogen nuancer at komme efter. Et godt eksempel på købelovens mangel på nuance, det er, at der i lovens forstand kun er én type af erhvervsdrivende. Og det vil sige handelskøb, hvor der er to erhvervsdrivende, der handler sammen, der lægger købeloven til grund, at begge parter har lige mange ressourcer. Og en erhvervsdrivende, det er per definition en, der har rigtig mange ressourcer. Hvis en lastbil med varer kører galt og vælter undervejs til køber, så må vores erhvervsdrivende sælger altså bare i købelovens forstand sende en ny lastbil afsted med en ny vare. Han har per definition altid en anden eller flere varer på lager af samme slags til at opfylde aftalen med, og en ny bil han bare kan sende afsted med det samme. Og hvis han mod forventning ikke har flere varer på lager, så ved han, hvor han skal købe en tilsvarende vare, og det gør han med det samme, at der opstår tvivl om han vil være i stand til at levere det, han skal. Vores erhvervsdrivende har altid accepteret det, der står i den underskrevne kontrakt. Det gælder altså også, selvom modparten er kommet med den. Og har han ikke lavet en kontrakt, så kender han købeloven ud og ind. Og heldigvis er han så alvidende, at han har foretaget præcis den samme fortolkning eller udmøntning af købelovens principper, som dommerne måtte nå frem til ved domstolen under en senere sag. Retsusikkerhed, det er heller ikke noget problem for vores erhvervsdrivende. Han har masser af penge at bruge på advokater. Så hvis den, han handler med, ophæver en handel, og han synes, det er urimeligt, så anlægger han da bare en retssag. Hvis de her forudsætninger de svigter for jeres vedkommende, så er det en rigtig god idé at overveje at lave en skriftlig kontrakt. Som det fremgik af den første planche, oversigtsplanchen, som jeg havde på, så benytter købeloven sig i vidt omfang af principper og relativt abstrakte begreber. Her kan I se nogle eksempler på, hvad jeg mener med det. På den næste planche vil jeg vise, hvordan man kan udmønte de her principper eller ændre dem i sin kontrakt, sådan at retsstillingen bliver helt klar. Men som I kan se, er det første punkt her, det er købelovens regel om pris, og den siger, at hvis parterne ikke har aftalt prisen, så skal køber betale det, som sælger forlanger, for så vidt det ikke er åbenbart urimeligt. Og det må man sige, det giver ikke en særlig klar retsstilling for nogle af parterne. Det næste eksempel, jeg har med her, det er et uddrag af købelovens regel om, hvornår køberen kan ophæve aftalen og kræve erstatning, hvis der er tale om det, der hedder en genudydelse i handelskøb. Det kan han, hvis der er mangler, som er væsentlige, eller hvis han uden rimelig opoffrelse havde kunne skaffe mangelfri varer. Som jeg tidligere har sagt, så lægger købeloven og domstolen til grund ved den vurdering, at en erhvervsdrivende som udgangspunkt bare kan skaffe en anden vare til at opfylde aftalen med, hvis den vare, han egentlig havde tænkt sig at levere, går til grunde. Hvis en sælger f.eks. har solgt noget korn af en vis høj kvalitet til sælger, og det viser sig efter høst, at kornet er lidt mere urent end det, han har lovet køber, så skal han som udgangspunkt gøre to ting. Han skal for det første ud og købe noget nyt korn, ved den rigtige renhed og levere det til køber. Og så skal han ud og afsætte sit eget korn til en ny køber. Og sælger kan naturligvis også prøve på at levere det korn til køber, som er mere urent end det, sælger havde lovet. Men hvis han gør det, så risikerer han, at sælger ophæver handlen med henvisning enten til, at urenheden er en væsentlig mangel, eller at sælger jo har haft muligheden for at købe noget andet korn ind til at opfylde aftalen med. Og hvis domstolen ender med at nå frem til, at ophævelsen er berettiget, så skal han betale erstatning til køber. Og han skal ud og finde en ny køber til sit eget korn, og dertil skal han betale retssagens omkostninger. Hvis man laver en god kontrakt, så kan man i vidt omfang undgå alle de usikkerheder.
Det her med pris, det vil jeg ikke sige så meget mere om. Det giver sig selv, at den aftaler man, og den skriver man ind i aftalen. Og det er heldigvis også noget af det, som I er rigtig gode til at huske. Hvis der er noget andet end usikkerhed med hensyn til pris, der som regel er ret afgørende for sælger, så er det det her med erstatning og ophævelse. Og her har man altså, hvis man tager fat om nældens rod på det tidspunkt, hvor man indgår aftalen, som regel både gode muligheder for at få præciseret sin retsstilling og på at få den forbedret i forhold til købelovens udgangspunkt, hvis man kan pege på en god grund til det. Det første, man skal være meget opmærksom på, det er, når man i kontrakten beskriver selve den genstand, man sælger. Den beskrivelse, man laver, eller som man ikke laver, den ender faktisk med at få ret afgørende betydning ved det, der hedder mangelsbedømmelsen. Altså bedømmelsen af, om man har leveret, som man skulle. Det kan godt betale sig at gøre sig umage med beskrivelsen. For at tage et eksempel. Nogle gange ser vi, at sælgere tror, at kontrakten egentlig skal tjene som reklame. Så står der, kornet er den allerbedste kvalitet, og det er dyrket på nordvestvendte skråninger med en høj jordbonitet, og det er høstet om morgenen inden kl. 8, og derefter er det kørt til Peter Petersens korntørlager. Og der lægger sælger altså lykken om egen hals, så at sige. I stedet for at skrive af allerbedste kvalitet, så bliv objektiv og beskriv, hvor højt vandindholdet er, hvor meget urenhed der er osv. Det skal være helt objektivt beskrevet. I laver jo netop kontrakten for at komme ud over relative begreber. Hvis kvalitet kan måles eller vejes, så gør det, når I beskriver genstanden for handlen. På den måde, der minimerer I risikoen for en retssag om kornet nu også var af allerbedste kvalitet. Det er altså ikke helt sikkert, at køber og sælger opfatter det ens. I skal også lade være med at gå mere ned i detaljen, end det er nødvendigt, når I beskriver genstanden for handlen. Hvis kornet skal være tørret ved leveringen, fint nok, så er det det, I skriver. Men lad være med at give køber et krav på, at det skal foregå lige præcis hos Peter Petersen. Han kan gå konkurs eller lige pludselig finde på at hæve sine priser. Så lad være med at lære begrænse og skrive den begrænsning ind i kontrakten. Nøjes med at konstatere, at kornet er tørret ved leveringen. Det er også helt gængs at indsætte en bestemmelse i kontrakter, hvor man tager stilling til, hvilke mangler der er så væsentlige, at de kan begrunde en ophævelse af kontrakten og erstatning. Man ser tit et kontraktvilkår, hvor der står, som væsentlige eller hævebegrundende mangler anses, og så er der en opremsning af mange forhold. Hvis I gør det, og hvis det er den systematik, I vælger, så må man også forvente, at køber kommer på banen og præciserer, hvad det helt konkret er, der er væsentligt for ham. Det er fint, at I har talt om en masse ting forud for handlen, f.eks. om kornet er dyrket med eller uden stråforkorter. Og hvis man efterfølgende præsenterer køber for et kontraktudkast og beder ham om at tage stilling til, hvilke forudsætninger der er væsentlige, så bliver det sværere for ham efterfølgende at påberåbe sig alt muligt som grundlag for en ophævelse af aftalen. Uanset om man er køber eller sælger, så går øvelsen her ud på at prøve at tænke lidt længere end bare lige til, hvad skal der ske, hvis alt går som forventet. Prøv helt realistisk og helt lavpraktisk at forudse, hvor kan det her aftaleforhold gå galt henne. Hvad nu hvis søsten svigter, eller de dyr jeg har solgt bliver syge, eller Storebæltsbroen lukker på grund af stormvejr. Overvej så, hvilke alternativer der er for jer begge to. På det her tidspunkt, hvor begge parter gerne vil have en aftale i stand, der er det lettere at finde en fælles forståelse af, hvad der er væsentligt, end det er på det tidspunkt, hvor den ene af parterne faktisk helst vil ud af aftalen. Der er heller ikke noget til hinder for. Det er også meget gængs, at man i kontrakten laver en særlig aftale om misligholdelsesbeføjelser. For eksempel at man aftaler, at visse mangler eller forhold giver køberen ret til et forholdsmæssigt afslag, men ikke til at ophæve aftalen. Det man også tit ser, det er, eller gør, når man laver kontrakter, det er, at man maksimerer et eventuelt erstatningsbeløb. For eksempel ved at afskrive sig ansvaret for indirekte tab, driftstab, eller ved at maksimere en eventuel erstatning beløbsmæssigt. Hvis man bruger købelovens overskrifter som udgangspunkt for fastlæggelsen af, hvilke forhold det er, der skal behandles i kontrakten, så skal man være opmærksom på, at det ikke er alt, der reguleres i købeloven. Hvis man indgår en kontrakt, hvor man forpligter sig til over et længere forhold eller løbende at levere en given ydelse, så bør man også tage stilling til, hvornår det her samarbejde skal ophøre.
Der er ikke noget til hinder for, at man på det tidspunkt kan lave en ny aftale, for eksempel hvor man ændrer vilkår. Men altså, man er nødt til at tage stilling til, hvornår hver af parterne kan sige tak for nu, eller vi skal lige have kigget på de her vilkår, hvis vi skal fortsætte samarbejdet. En aftale ophører aldrig af sig selv. Jeg ser rigtig tit, at folk forveksler det her med opsigelse og ophævelse. Men der er en stor forskel, og den har jeg skitseret her. Man taler om, at man opsiger kontrakten, hvis der er et rent aftaleophør, som er aftalt på forhånd. Hvis en aftale ophører ved opsigelse, så har ingen af parterne noget krav på den anden efterfølgende. Ophævelse, det er en misligholdelsesbeføjelse. Det er en følge af, at en af kontraktens parter ophæver aftalen, fordi han finder, at den er misligholdt, og det udløser som udgangspunkt en erstatningspligt. Hvis I laver de her aftaler, der løber længere eller over en længere periode, så er det en rigtig god idé både at overveje, hvornår samarbejdet skal ophøre, og om ophøret skal varsles. I skal overveje de her ting hver for sig. Hvis I sælger en vare, der afsættes på et sæsonbetonet marked, så sørg for en aftale, som indebærer, at køber ikke kan opsige på et tidspunkt, for det er svært for jer at få afsat varen til anden side. Som jeg sagde indledningsvis, så lider købeloven lidt populært sagt af en del mangler i forhold til at være det eneste aftalegrundlag mellem parterne. Vi har også lige været igennem nogle konkrete eksempler på, hvorfor det er sådan. Helt sammenfattende kan man sige, at købeloven er bedre egnet til at tjene som rettesnor for domstolene efterfølgende. Hvad skal der gælde, hvis andet ikke er aftalt, end den er til at udgøre et egentligt aftalegrundlag? Og efter min vurdering og erfaring, så er lovens principper fastlagt ud fra så overordnede betragtninger, at de kun gennemsnitligt fører til, hvad man kan kalde et rimeligt resultat. Men hvis det ikke er nok for jer helt konkret, og især hvis købelovens forudsætninger svigter, for eksempel fordi der er et betydeligt misforhold imellem jeres indbyrdes styrkeforhold, eller fordi I ikke har uanede mængder af varer til at opfylde med, så skal I lave en kontrakt, hvor I konkret tager stilling til, hvad skal gælde mellem jer. Og nu vil jeg så lige vende tilbage til det her helt grundlæggende tema med, hvorfor bør man indgå en kontrakt. Helt overordnet kan man sige, at der er en stor forskel på teori og virkelighed. En kontrakt sikrer for det første, at I får forventningsafstemt, altså I får taget stilling til den her positive liste. Hvad forventer vi gensidigt af hinanden, og hvad er det for en kvalitet af den pågældende vare, som køber forventer, og hvordan skal prisen beregnes? Alle de her ting kommer man igennem, og så sikrer man sig rigtig godt mod misforståelser. Men det næste, man skal huske på, det er, at kontrakten, den laver man altså også for at aftale, hvad der gælder, hvis vi undervejs ikke længere kan blive enige om noget andet. Hvad gælder, hvis der opstår en tvist? På det tidspunkt, hvor parterne aftaler at handle med hinanden, der har de tit rigtig god tiltro til hinanden. De er positive og imødekommende. Så er der nogen, der mener, at de jo har talt aftalen godt igennem, og de har helt klart en fornemmelse af, hvad aftalen går ud på, og derfor er det ikke nødvendigt at skrive det ned. Og der må jeg bare sige, at det her med, at en mundtlig aftale er lige så bindende som en skriftlig aftale, det er ren teori. Det er ikke virkelighed. Når jeg bliver bedt om at vurdere, om vi skal til domstolen med en tvist, så forholder jeg mig til, hvad der kan bevises. Og det er også det, som domstolen forholder sig til. Det er sådan, at hvis man står i en retssag, så er det som udgangspunkt den, der hævder, at en aftale er indgået, eller at en aftale har et givet indhold, som skal bevise, at det er sådan, det er. Og det bevis, det kan man sjældent løfte ved bare at afgive forklaring. Så lad være med at forlade jer på den her med, at en mundtlig aftale er lige så bindende som en skriftlig. Det er ren teori. I skal skrive ned, hvad det er, I har aftalt. Jeg har også tit hørt det synspunkt, at hvis man laver en kontrakt, eller siger til den anden part i handlen, at man gerne vil have en kontrakt, så tror man, at den gode stemning bliver ødelagt, fordi det at lave en kontrakt sådan på en eller anden måde er et udtryk for, at man ikke rigtig stoler på den anden part. Den vil jeg også godt slå en pind igennem. Det er begge parter, og ikke kun den ene, der har en interesse i at skrive ned, hvad det helt konkret er, man aftaler. Og på det her tidspunkt, når man først indgår aftalen, der fungerer de her gode intentioner og den her positive tiltro, som begge parter har til samarbejdet, som en rigtig god løftestang for at få skræddersyet en aftale, der er god for begge parter. Så det bør I udnytte.
Personligt tror jeg, at den her skepsis over for kontrakter, det bunder i, at man lidt for tit er blevet præsenteret for standardkontrakter med nogle vilkår, der er meget ensidige i den ene parts interesse. Det kan I gøre til skamme ved at lave en god, konkret kontrakt eller et godt udkast, hvor I viser, at I har prøvet også at tage hensyn til modpartens interesser. Noget andet, jeg tit hører, det er, at kontrakten binder parterne, og så bliver det næsten umuligt at have mere at gøre, hvis alt ned til mindste detalje er reguleret i kontrakten. Det er heller ikke rigtigt. Tværtimod. For det første, så er der ingenting til hinder for, at I aftaler brede marginer, f.eks. med hensyn til kvalitet eller leveringstidspunkt. Der er heller ikke noget til hinder for, at I aftaler noget andet end det, der står i kontrakten senere hen, hvis bare I er enige. Den sidste indvending, jeg lige vil behandle, det er den her med, at vi er gode venner, og hvis nu jeg kommer lidt for sent en dag med min vare, så gør det jo ikke noget. Sådan er det heldigvis også tit. Men det er altså også tit, at det ikke er tilfældet. Det, der rigtig tit sker, det er, at de her forudsætninger brister, som den ene part har lagt til grund, da han indgik aftalen. Det er klart, at begge parter indgår aftalen i tiltro til, at det her det er en rigtig god aftale for dem. Men den forudsætning, den svigter nogle gange. Hvis det f.eks. drejer sig om en enkelt levering, f.eks. af noget korn, så kan det være, at prisen efterfølgende ændrer sig, så en af parterne ikke længere ønsker at vedstå aftalen. Simpelthen fordi han har mulighed for f.eks. at købe kornet billigere et andet sted, eller fordi han kan sælge det dyrere til anden side. Men det er oftest i de længerevarende kontrakter, at vi ser det her problem. F.eks. fordi den efterspørgsel på varen, som køberen har forudsat, da han forpligtede sig til at aftale en vis mængde, den svigter. Og det kan jo være ret dyrt for den anden part i en kontrakt, f.eks. fordi afsætningsmulighederne er dårligere sent på sæsonen, eller f.eks. hvis sælger har været ude at investere med henblik på at opfylde aftalen. F.eks. kan han have indkøbt noget speciel emballage eller andet. Det der så sker, det er, at den part, som gerne vil ud, han får sin advokat til at skrive en meget brede breve over den mindst tænkte afvigelse, for så på et tidspunkt at ophæve aftalen med henvisning til misligholdelse. Og det kan som sagt blive en rigtig dyr fornøjelse. Så for lige at opsummere, lad være med at forlade jer på, at de gode intentioner og imødekommenheden holder hele vejen igennem et aftaleforhold. Imødekommenhed har det med at falde og stige i takt med interessen i at fastholde kontrakten. Det var helt konkret om, og helt kort, hvorfor man bør indgå en kontrakt, og hvad man bør tage stilling til i sådan en kontrakt. Som sagt, så er den gode kontrakt en, der tager stilling meget konkret til, hvad der skal gælde mellem parterne. Derfor er det også rigtig svært at lave et paradigme eller en tjekliste. Vi våger pelsen alligevel, og vi er faktisk godt i gang med at lave et paradigme, som I kan bruge. Det er som sagt et paradigme, og det forudsætter, at I går ind og aftaler helt konkret, hvad der skal gælde i det konkrete forhold. For eksempel, hvor lang tids opsigelse og opsigelsesvarsel der skal gælde, hvornår en mangel er væsentlig osv. Der kommer også en vejledning til, hvor vi skriver, hvad det er for nogle forhold, I skal tage i betragtning, når I aftaler de enkelte vilkår, og for nogle punkters vedkommende, så vil der også være alternative forslag. I bør under alle omstændigheder læse vejledningen, når I bruger paradigmet. Formålet er, at I får en god skabelon, et godt udgangspunkt, og vi har prøvet at lave en, I selv kan bruge. Når det så er sagt, så vil jeg anbefale jer, at I i de større eller lidt mere komplekse aftaleforhold får en juridisk bistand til at lave aftalen færdig. På grundlag af skabelonen, der vil det kunne gøres på relativt kort tid, og det vil sige, at I vil kunne få en skræddersyet kontrakt, lavet for relativt beskedne penge. Det var det sidste herfra. Der er mulighed for at stille spørgsmål nu, og ellers er I altid velkommen til at tage kontakt. Tak fordi I var med, og god vind med jeres værditilvækst.